Velkommen til Tøndervej 58 i den her totalt nyrenoverede lejlighed, som ligger i det gamle falderebet. Herude på den her lækre altan, der kan vi altså kigge lige ned på indkøbsmulighederne, som ligger lige hernede bagved, og ned på parkeringspladsen, hvor der er tilknyttet egen private parkeringsplads. Hvis vi går ind, så kommer vi ind i køkkenet, og det er det her splinte nye HTH-køkken, som har både induktionskogeplade og pyrolyseovn. Og for at det ikke skal være nok, så er der faktisk også opvaskemaskine, så du ikke skal tage opvasken i hånden efter en lang dag. Vi kommer herned i stueområdet, hvor der er det her smukke lysindfald, og det lysindfald det fortsætter ind i soveværelset, som er i forlængelse med, hvor der også er en masse indbygget skabsplads. Så er der altså plads til alt det, du har med, når du flytter. Så et dejligt stort soveværelse og et dejligt lyst stueområde. Og hvis vi går ned ad gangen her til venstre, så kommer vi direkte ned til det store toilet, som er, hvor der er indsat vaskesøjle. Og der er altså både vaskemaskine og tørretumbler. Og igen rigeligt med skabsplads, så der er plads til alt det, du har med, når du flytter. Og for at det ikke skal være løgn, så er der faktisk også en håndklædevarmer lige her ved siden af toilettet. Og et dejligt stor bruseniche, så der er rigelig plads. Og skal du have fat i den her lejlighed, så skynd dig at slå til.